Jeppe går under navnet Jeppe K. og køber og sælger dyre luksusvillaer i Nordsjælland. Du sagde lige meget. Du sagde ligegyldigt. Der kommer ingen kriminelle herude. Lige bortset fra au pair-pigerne. Mit navn det er Jeppe Kaufmann. Jeg går primært under navnet Jeppe K. Jeg er ejendomsmægler. Jeg har solgt boliger siden jeg var 18, sammen med min far, Jens K. Jeg sælger dyre villaer, jeg sælger luksusvillaer, herskabsvillaer. Jeg gider ikke sælge små boliger, fordi der er ikke nogen penge i det. Jeg vil nemlig lave et par millioner ved at sælge en stor ejendom, og det er jeg god til. Jeg plejer altid lige at have en flaske rosévin med. Det skulle meget godt lige have den i baghånden, hvis der er et eller andet, ikke? Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, der ligger en vej lige imellem, ikke? Men det er ligegyldigt. Så er det bare solgt. Så er det 2 timer, ja. Så er det lige meget. Altså, jeg sammenligner det med at sælge en ejendom, sammenligner lidt ligesom samleje. Altså det er knip. Der starter jeg ligesom lige snart køber træden og døren. Der lister jeg lige glansen ind, lige at duber. Når vi så når senere ind i købsprocessen, så er det, jeg bliver rigtig bad. Det bliver rigtig, rigtig bad. Altså, hvis der ikke kommer nogen, så kan det være lidt svært at få det solgt. Nu skal billederne bare fremkaldes og udstillingen laves. Hvad fanden glor I på? I mellemtiden kigger vi ind til Jeppe K. i den villa, han forhåbentlig får solgt i dag. Hvis folk ligesom ikke bider på, jamen så bliver det kvælertag og spyt i munden. Hej. Hej. Kom indenfor. Tak skal du have. Tak. Nå, er I spændte? Duber glansen ind, ikke? Jeg er ikke blevet bad endnu. Det er jeg ikke. Jeg er ikke blevet bad endnu. Er I klar til at få stiv pæk? Når man kan mærke, at de bider på krogen med min humor. Altså, humor ligger øverst i værktøjskassen, når man skal sælge et hus, ikke? Okay, det er altså ret Stærkt, det her. Okay, den slår det mest. Ja. Så I coke? Nå. Det er ikke. Det kan godt være, at det lyder lidt som en floskel, men altså, jeg sælger aldrig et hus, jeg aldrig selv har knippet i. Og så kan du spørge mig, har du knippet i det her hus? Men det er dig, der sagde det. Det var ikke mig. Står du, hvad jeg mener? Altså, er der meget støj for trafikken, tænker jeg? Nej, overhovedet ikke. Det er måske lidt lavt til loftet, eller hvad? Du hæver det. Du hæver det. Kan man det? Ja, du hæver det bare. Det er ligegyldigt. Altså, hvad er der ovenover det? Der er luft, der er plads til at hæve det. Jeg fortæller folk at høre. Altså, jeg lyver ikke. Det gør jeg ikke. Altså, alt kan i teorien lade sig gøre. Det er master bedroom herinde. Yes. This is where the magic happens. Lidt stof her, ikke rigtigt? Sådan Det er presset, jeg synes jeg. Hvor er hele det der vandhængende ting fra? Armaturen, det er sølv. Sølv? Ja, det er sølv. Det samme ser ud til at ske for Jeppe Kaufmann, der netop er ved at afslutte hans bolighandel. Men det er i hvert fald et pis godt køkken. Så er der induktionskomfur. Det er det rigtige. Det er det, der rykker. Det er det, der har lyst til. Og skal man få gas ind i stedet for det her? Ja, sagtens. Skal der ikke have Jeg brænder induktion? lige fingrene, ikke? Nej, jeg gider ikke det der. Nej. Væk med det der. Det her, altså det er også perfekt. Nu kan jeg se, hvor høj du er, ikke Michael? Men altså, stødhøjden, den er jo helt. Står der, hvad jeg mener? Det, hvor vi er nu i samlejet, det er, eller handlen, det er, hvor vi nu er nået til de blide kvælertag og spyt i munden, ikke? Vil have noget rosé? Undskyld. Vil have rosé? Rosé? Nej, tak. Nej. Nej. Det smager helvede til. Så er det ligegyldigt. Jeg tror, vi lige kører hjem og tænker over det. Okay. Ja, får det bare solgt til nogle andre. Det er sådan. Undskyld. Ja, sælger det bare til nogle andre. Det er lige meget. Køber det bare selv. Jeg har jo andre huse. Altså, det er jo ikke det eneste hus i verden, det her. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, men vinduer, det kan jo sagtens. Altså, vi kan jo tage hen og se på masser af vinduer. Og masser af hus. Men hvad fanden er det der? Altså, det er billedet af min kone Trøv, du har taget. Hvad? Altså, hvem tror du er? Det er lige meget. Det er sgu da ikke lige meget. Du er dårlig røv. Det er derfor, han er sur, tror jeg. Så det er lige meget. Det er lige meget. Det er lige meget. Det er en god røv, men det kræfter ikke, du skal tage billeder af. Lad dog af, det er jo lige. Den her tager jeg med, og så får du den tilbage, når jeg sletter de der billeder. Jeg køber bare en ny telefon. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, bil med os. Det er ligegyldigt. Ligegyldigt. Nu er de forældet sig i det, så køber de lige. De forældet sig i mig. Det er klart. Jeg har jo lagt suppen. Det er jo ligesom en jomfru, du har lagt suppen i hende. Hun glemmer det aldrig.